begge vores hunder har fået unger. Så de går ind i huset herinde ved siden af lige nu. Og det gør de af flere årsager. For det første så er det sådan med søbjørneunger, at de kan ikke svømme den første måneds tid af deres liv. Jeg synes, det er lidt hård kost, hvis de skulle have en ny unge allerede igen til næste år. Vores hunder har nemlig 2 unge hunder, og det er kun 18 gange, de har fået unger. Og første gang havde de ikke rigtig styr på det. Men den her gang, der går det heldigvis rigtig, rigtig godt. Det næste, der bliver, det er bare, at nu skal vi have lært Bur, at de her unger, det er altså også okay, de er her. Men det er vi lige til det selv, de hedder derinde også, det glemte jeg da helt. Vores ældste hund, Guela, på 7 år, hun fødte den 9. maj en fin lille hundunge, og hun hedder Luna. Den 27. maj var det så Helenas tur. Det er vores yngste hund, som er 6 år gammel. Og hun fødte også en fin lille hundunge, og hun hedder Stella. Super. Men det er også sådan med søbjørnene, at de faktisk er utrolig stærke i deres forløber. Og Bur her, han vejer lige nu omkring 200 kilo, men derfor er det ikke noget problem. Så kan man sagtens bære hele sin vægt på forløberne. Er han ikke lidt sej? Skal vi tage den igen, Bur? Sådan der. Ja, godt. Og så klapper de her også. Skal vi så også klappe dem? Ja, det skal vi da. Det var godt, Bubber. Dygtig. Den næste øvelse, der skal jeg bruge alle jer børn til at hjælpe mig en gang. Fordi det næste, det gider han nemlig ikke, hvis I ikke først gør noget til ham. Så kan I ikke lige prøve at række sammen til Bubber alle sammen? Prøv lige at se, Bubber. Kunne I tænke jer at se det igen? Ja, så skal I jo komme i sving. Prøv at se, Bubber. Vi gør det igen. Det var godt, Basse. Du er dygtig. Ja, du er. Sådan der. Det var godt. Ja, det er nu værd for papegøjer. Ja. Det har lige på dag til. Det har ikke lige på dag. Det har lige på dag til. Bider det? Prøv at se her. Bider den her? Nej, bider det. Jamen, skal du ikke se et par grønne spiser? Det bider kun, hvis du ikke har noget i hænderne, og stikker dem op til.